Så der kommet en ny bundle i dag med The Gref, og jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Jeg kender ham faktisk slet ikke. Jeg var lige inde og googlede ham og kunne se, at der er mange andre, der kender ham. Han havde over 16 millioner følgere, så det må man sige, det er godt nok mange. Men der simpelthen kommer den her bundle, hvor at, man sparer 800 V-Bucks, hvis man køber her alle fire ting. Der er hans skin, som... er både hans skin og hans backbling, de reagerer, når man eliminerer nogen. Så jeg går ud fra, at han bliver sådan der rød, når man dræber nogen. Jeg synes, det er et helt vildt nice skin. Og hans backpack, den er helt vild med. Jeg synes, at det er lidt anderledes, end hvad vi ellers er vant til. At den kan, på den måde, den bevæger sig rundt. Jeg synes faktisk, den er helt vildt fed. Så er der hans emote her, som er, den er okay, den er lidt anderledes end alle andre også, så, men der går han i hvert fald helt amok her med sin controller. Så er der hans pickaxe. Jeg synes, den er en lille bitte smule intetsigende, men ja, lad os lige prøve at høre en gang, hvordan den lyder. Det er okay, den lyder ligesom mange andre, synes jeg. Men man kan simpelthen købe hele denne her bundle til 1.800 V-Bucks. Hvis ikke man ønsker hele bundlen, så kan man købe skin og backpack for 1.500 V-Bucks. Og man kan købe den her Staff of Control pickaxe for 800 V-Bucks. Og så er der den her Controller Crew emote for 300 V-Bucks, men man sparer som sagt 800 V-Bucks, hvis man køber hele bundlen. Tag den en gang til, man får simpelthen The Gref og Balls of Power. Så får man den her Controller Crew emote, og til allersidst så får man denne her Pickaxe Staff of Control. Tak fordi I så med, vi ses, hej!